Pigerne, tak til dem, og værsgo til... Så trækker vi vejret lidt igen, og ja, værsgo til Bettina og showdanseholdet. Come here.
tak til danserne og til Bettina. Så kommer den Diana og Henriette igen med et rytmisk akrobatikhold, og det er de øvede piger. Thank you.
er nu dygtige, de akrobatikpiger. En tak til dem og til deres to instruktører, Diana og Henriette. Nu skal jeg igen bede de drenge og piger, der sidder på gulvet, om at fjerne sig. Det næste hold skal bruge plads. Jeg kender mange af dem, I bliver trumlet ned. Se at komme væk. Det er mixholdet, og det er Majbrit og Gitte, der har kæmpet en brav kamp med dem i vinterens løb. Vi glæder os til at se det. Kan vi få børnene væk nede i hjørnerne? I bliver trådt på. Det gælder begge ender. Væk med jer. Der er masser af plads rundt omkring. Sådan. Værsgod. Kvinder er med, vi altid render rundt og tænker på det andet.
vi bliver ved til sidste tand. Nu vil vi bevise, at en mand kan være en mand. Og de brave gymnaster for en god opvisning. Det næste hold på gulvet er jazzgymnaster. Det er piger, der er mellem 9 og 12 år, og Marianne er instruktør.
Ja, tak til Mariannes jazzpiger. Og det næste, vi skal se, det er elitepigerne, og det er Birgitte, der har hunset med denne vinterens løb. Værsgo til elitepigerne. Thank you.
Kruse og hendes meget dygtige lille piger. Det er en fornøjelse at se god gymnastik. Så kommer Tina og Heidi med krudulerne, og det ser ud som om, det er en rigtig flok lopper. Værsgo. Så skal vi på en rumrejse, og første planet, vi besøger, det er Mars, og der er de meget tykke. Næste planet er Jupiter, og der går de forlæns om dagen og baglæns om natten. Og det sidste sted, vi kommer til, det er solen. Og der er der jo meget varmt. Thank you.
I går var jeg på landet, jeg så en masse dyr. Jeg så en hest blandt andet, det var en dejlig fyr. Den løber i galop, den løber i galop. En hest er et dejligt dyr. Den løber i galop, den løber i galop. En hest er et dejligt dyr. Et cirkus er et hus af tøj med masser af skæg og halløj. Der er klovne, som falder på halen. Tænk engang, hvis det var dig. Det skal vi prøve. Kom med ud og lege, vi har det så sjovt. Kom med ud og lege, vi har det så sjovt. Vi pjanker, vi pjanker, vi pjanker, vi pjanker. Kom med.